sådan, nu må høften ikke vælter. Okay. Så tænk på, andre skal se. Kan vi ikke være blå? Nej, det ved jeg ikke. Se, jeg har en blå flamme. Det er we. Ja. Okay. We try to speak English. We will be over 47. Er det det, du siger? Jo. 47, hvad er det? 47. Det vil jeg sige. Okay, jeg tror det. We will win this time. Again. Yes! Det vil gjort til 3 gange. Det bliver ligesom højt. Whatever. Fuck for. Det vil sige. Nina. Og du glemmer at snakke engelsk. Yes, but What is nicken on English for? I don't know. ligesom Julie. Harry Potter. Det kan jeg godt se på filmen, det der. Og den isbjørn der, hvad skal man sige det igen? Ja. Det kan man sige så godt ud. English. Okay, I can. But I try. Ja, så vil sige. Så tag et cousin til mig. Oh my god! Jeg tror ikke, hun kan trappe igen. I don't understand you. To try and come in another thing this time, this guy. Nej. No, Yes. I don't Maybe. know. I look on yours again. Jeg tror ikke, jeg prøver det. Oh my god, I was on 15! I was on 30. Yeah! Ow! I'm on 14. Yes! I'm on 14. 15 nu. Vi siger tallet på dansk. 5 kan jeg ikke. Ej, det skal være slet ikke. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, Jeg kan ikke lide 20, det. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. I look Okay, at jeg kommer yours. over 30 den her. Okay, I'm coming over 30 this time. Nej. Ja, jeg tror, jeg kan blive 32. Yeah! 69, folks! We number 1.